Velkommen til denne korte video om Scoop EXL-borgen og TSL Extender Kittet. Scoop EXL er CE-mærket og overholder EU's krav til sundheds- og sikkerhedsstandarder. Borgen opfylder kravene i EN 1865-1, som er den europæiske standard for udstyr til patienthåndtering i ambulancer. Scoop EXL kan anvendes med røntgen og scanningsteknologi, hvilket gør det muligt at lade patienten blive på borgen under scanning og røntgen. Der sidder et lille klistermærke i toppen af borgen som hjælp til radiologerne. Scoop EXL opfylder ligeledes kravene til medicinsk udstyr i MDR-regulativet. Scoop-borgen er designet med et par finesser til gavn for både patient og redder. Håndtagene er hævet, så man kan få ordentlig fat. Samtidig så er håndtagene i hovedet og fodenden vinklet for et bedre ergonomisk greb. Borgen har en naturlig afstand imellem siderne, således at den ikke niver patienten, når den lukkes, og samtidig så er der lavet plads til, at patientens rygsøjle kan palperes efter at Scoop-borgen er anlagt. TSL Extender Kittet gør det muligt også at bruge borgen til større patienter. Scoop-borgen er designet med tanke på patientens komfort. Vinklen på Scoop-borgens sider er med til at støtte patienten, uden at belastningen bliver på de typiske trykpunkter, hvor risikoen for decubitus-sår er størst, såsom på sacrum. Med en belastningskapacitet på op til 227 kg og med muligheder for at tilpasse Scoop-borgen til de større og mindre patienter, så sikres det, at I altid har et ergonomisk værktøj ved hånden, som kan tilpasses efter behov. Twin Safety Lock-systemet har beskyttede låsepaler, hvilket gør det nemt at klikke borgen sammen under patienten. Scoopen skilles lettest, hvis der ikke er vrid i låsen. Det skal blandt andet sikre, at borgen ikke skilles ved et uheld, imens man er ved at flytte patienten. For at vedligeholde og sikre en velfungerende låsemekanisme, så kan man smøre kontaktfladerne i TSL-låsen. Til dette kan f.eks. bruges en Teflon smørespray. Husk, at unødvendig smøring kan tiltrække snavs, så påfør kun små mængder. Der er lavet et utal af undersøgelser, som sammenligner forskellige måder at stabilisere patienter på. Vi vil altid anbefale, at produkterne bruges, som de er tiltænkt, og at nationale og lokale retningslinjer efterleves. Vi kan varmt anbefale national klinisk retningslinje for spinal stabilisering af voksne traumepatienter i Danmark. For produktteknisk support eller yderligere information, så besøg gerne vores hjemmeside eller kontakt vores kundeservice.